Det var den. Det, min mors anden kæreste kaldte stefar, fordi de var sammen ret lang tid i forhold til det. Og det er bare, jeg havde mange min far mange, mange år. Men så den mand, hun så blev gift med. Ret seriøst. Som egentlig holdt af på min egen sære måde, ikke? Stedet et æsel. Jeg holdt af ham, ikke? Jeg skulle altid lave afsæt i kartofler, når vi kom på besøg, fordi han kalkulerede med, hvor meget det forskellige af min mors børn spiste. Og det var jo sådan, hans egen datter sidder her, ikke? Men sådan, hvem der var kendt for at spise igennem. Sådan. Han sagde altid noget, jeg grinede af dengang, fordi jeg forstod ikke, jeg mente ikke, at det var noget særligt. Jeg skulle tage så sundt, det var så... Ja, hvis jeg var et svin, så var jeg jo en dårlig forretning, jo. Ja, men det kan man jo godt regne ud. Ja. For meget foder og for lidt effekt. Jeg går ikke ud fra, at man har... At det stadig forbliver en vittighed, fordi man har vel ikke tænkt den joke ud i mere sådan konkrete, alvorlige betydninger. Jeg var en kartofler, der var billigt. Miljørigtigt. Der er vist ikke så meget på, for altså, men så, hvor meget næring der er i. Der er vist nok noget E-vitamin og noget I-vitamin, hvis jeg husker rigtigt. Og så tænker jeg, at anden sidste måde så om det der. Så lyder det som en af dem fra Bordelgaden. Nu kommer der en lastbil. Der er undskyld. Altså, hej hej.